Er på. Okay. Mit navn er Ryge. Søren Ryge. Og nu skal I se mine planter. Gæt det her der. Et pengetræ. Det er meget dyrt. Ved hvad det koster? 2 kroner. Jeg passer godt på det. Jeg har også en vase med en blomst. Jeg tror det er en solsikke. Vil I prøve at lugte den? Den stinker. Okay, så er der sådan en meget fin kaktus her. For helvede, det gjorde næsten. Vores show er desværre slut nu. Så hej og på genudsendelse, der I kan se andre show med Søren Ryge. Hej.